vel? Du har ikke stået endnu, vel? Du har ikke stået endnu, vel? Ikke stå og grine! Når man køber æg, må man ikke lave skæg. Og morgen mad, morgen sur og morgen glad, morgen klar på 1, 2, 3. Det bliver en dag, hvor alt kan stå, men der skylder mig at læse tøjet på. Ja, dagen den er godt i gang, i gang med en morgen sang. Ja, for der bliver mig. Nej, det hjælper. Du kører det! Ej, det bliver vildere og vildere. Du kører det! Og vi triller og triller. Lille nat triller, så er det gilde klap gilder. Det bliver vildere og vildere. Det er faktisk ikke fint, så kan få ballon hovedet dernede også. Det er super smart. Ja, jamen den springer ikke igen.